når man lige taler om, at man skal lave en papirkurv, så tænker man jo, at det er super nemt. Men så gav jeg jo egentlig sådan, det, jeg har gået med i mange år, videre til dig, og så var det ligesom dig, der skulle sidde og prøve at tænke på, hvordan ja. at den her opgave skulle løses. I forhold til, hvor simpel en ting det er, så har vi brugt så meget energi på at ramme den helt rigtige form. Ikke? Ja. Og jeg synes, jo mere enkel en ting er, jo mere rigtig skal formen være. Ja. Altså, den skal sidde lige i skabet. Ikke? Jo.